Nu står vi her ved døbefonten. Hvordan foregår dåbsritualet? Når man skal have dåb, så skal man som regel bruge en kirke, en præst, en døbefont og vand. Og så foregår, hvis det er et spædbarn, så står forældrene eller de voksne, der bærer barnet her, bærer barnet hen, og så starter præsten med at slå korsets tegn for ansigtet og brystkassen på barnet og spørger, hvad er barnets navn, og så gennemgår man trosbekendelsen og spørger, om barnet vil døbes på den kristne tro, og det er den voksne, der svarer. Så holder den voksne barnet hen over døbefonten, og præsten døber med 3 håndfulde vand i faderens og sønnens og helligåndens navn, og tørrer barnets hoved med en dåbsklud, og så lægger præsten hånden på hovedet af barnet og beder en bøn for det. Nu kan man jo blive døbt i alle aldre, så hvis man er et lidt større barn, så kan man for eksempel få en skammel hen til døbefonten og selv holde sit hoved ind over og også selv svare på spørgsmålene. Hvis man er et ungt menneske, der skal konfirmeres, så kan man også selv svare på spørgsmålene, og man behøver ikke blive båret af en voksen. Og hvis man er en ældre eller gammel person, så kan man også selv gå hen og svare og bukke sig ind over. Så hvilke traditioner knytter sig til dåbsritualet? De særlige traditioner, der knytter sig til dåb, det er her fra kirken, at man får sådan en dåbsklud, en flot klud med nogle kristne symboler på. Og spædbørn, der bliver døbt, de har som regel en dåbskjole på, en hvid, lang kjole, måske med navne broderet på af dem, der tidligere har båret kjolen. Hvad er det særlige ved dåbsritualet? Det særlige ved en dåb, det er, at man har nogle fadere, som skal bevidne, at dåben er foregået rigtigt. Og så, hvis man er et spædbarn, der bliver båret til dåben, så den, der bærer barnet, hvis ikke det er mor eller far, kaldes sin gudmor eller gudfar. Så man har altså faderne og en gudmor eller gudfar, som får sådan en særlig invitation til at få et særligt bånd til barnet.